Vi har været på Katrine skole i dag og lavet stop-motion film med en 3. årgang. Og kan I fortælle lidt om, hvad det er, vi har lavet i dag? Ja, vi har lavet stop-motion film i hvert fald. Ja. Hvor at man skulle stille nogle figurer, og så skulle man så rykke dem et lille sted, og så skulle man tage et billede og rykke dem lidt igen og tage et billede. Og det har I brugt et program til, der hedder iMotion? Ja. Okay. Og så blev I færdige med at lave filmen i iMotion? Ja. Hvad gjorde I så? Så skulle man gå ind på et andet program, der hed iMovie. Hvor at man så kunne sætte lyd på, og så skulle man så optage lyd. Og nu skal I til at have frokost allerede? Ja. Men I var lige i gang med, at vi var kommet hertil, hvor vi skulle til at have jeres film lagt op i SkoleTube. Ja. Og det har Malene og jeg lige lovet, at det viser vi jer lige her i jeres spisepause. Ja. Ja. Tak skal I have. Så tak.